Ej, hvor ser han sløv ud i øjnene. Han er sådan en sløv banan at se på. Det er sød. Ja, det er også. Jamen, det er... Bare slap af. Der sker ikke noget der. Nej. Er hun lidt stor, var Chester? Er hun lidt stor? Nej, det er skjul. Ja. Hvad så, Nicole? Hej, Bittisen. Hej, Bittisen. Hvad så, Fims? Er det en lille dreng? Det er en farlig hund. Det er en farlig hund. Nu er det stor som hende. Jeg kan bare komme hjem med den.